en stol. Og hvis man er lidt træt og ikke rigtig har så meget energi, så er der ikke nogen undskyldning. Sagtens lave en masse gode ting for stolen. Og man kan bare selvfølgelig tage den uden for haven, ikke? Jeg prøver at lave et program, der lige både får lidt ild til hjernen, og så får bevægelse i hele muskulaturen og i led, og får kredsløbet i gang. Jeg starter faktisk med at lave en lille vejrtrækningsøvelse ved at trække vejret ind i navlen, og så op i brystkassen med åben mund, holder vejret lidt, og så skyller helt ud med lukket mund. Igen, fyld navlen op, åben mund, holder vejret, og så med åben mund skyller fuldstændig ud. Trækker vejret ind gennem navlen, op i brystkassen, og så bider en, eller samler munden her og puster, holder på vejret, mens man puster ud. Sørg for, at alt kommer ud, og så træk vejret godt ind. Nu kan man godt lave den 2-3 gange det her. Bare lige sætte den på pause, og så lave det 2-3 gange mere. I hvert fald et par gange mere. Nå, så skal vi i gang med kroppen. Kører sådan en her, laver lige sådan en zup, og så kører vi op over hovedet, og ned igen. Helt vejen op. Og ned igen. Op. Kommer til at få et problem med det her bord, tror jeg. Nå. Skifter sådan her vej rundt. Bum. Før man sådan, nu er det sådan her, og så op igen. Bum. Bum. Og bliv heroppe. Kør til den ene side. Og til den anden side. Kører vi lige op, og så laver vi den omvendt heroppe. Bum. Til den ene side. Og til den anden side. Og ned igen. Så lidt væk her. Kommer helt ind til stolen, så det kommer an på, om der er nogle håndtag her, men så må vi komme ud, eller armlæg. Så kører vi lidt til den ene side, slapper af i skulderen, kører lidt til den ene side. Og til den anden side. Og til den ene side. Puff. Brug mavemusklen her til at hive det over på den anden side. Og bum. Og igen. Og til den anden side. Godt. Og der var vi en kaptajn Jespersen. Kommer herop, retter sig godt op. Så på, man ikke vælter noget ned. Boom. Har en buket blomster her. Bam. Og så kører modsat. Bum. Bum. En op og en ned, og en modsat. Bum. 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 Igen. Og bum. Godt. Skal vi lige have fat i noget bentøj her. Vi starter med, så hvordan du kan se det her. Flexer i foden. Du kan så godt tage håndledene med også. Det er også godt at få gang i dem. Og stræk. Og flex. Og stræk. Gerne overdrive det lidt. Og flex. Og stræk. Kør rundt og rundt og rundt og rundt. Og den anden vej rundt og rundt og rundt og rundt. Spring. Op. Flex. Og stræk. Og stræk. Flex. Og stræk. Og kør rundt og rundt og rundt og rundt. Og rundt og rundt og rundt og rundt. Lidt frem på stolen. Op med lårbas her. Så
flex lidt i foden. Og så kører vi en kan-kan. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Bam, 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 bum, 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 bum. Og skift. Op med benet, flex i foden. Bum. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Godt. Så lige armene rundt om her, holder fast. Sådan her bag på ryggen. Og lige retter dig godt ud. Alt efter at få en snor, må hellere passe på med. Hvis du har sådan en stol, hvor du lige kan komme herud, men det er ikke sikkert, du har det. Så nej, vi laver den der. Bum. Godt. Så skal vi have fat i hele hoften, bagom her i ryggen. Så vi tager herop og ser, om man kan komme så langt ned med knæet som muligt. Gerne 90 grader. Det behøves det ikke. Hvis det er her, så er det fint. Så man kommer lidt ned. Træk vejret ind igennem navlen. Og når du puster ud, så går du en lille bitte smule frem. Så sidder vi her ned ad livet. Og så på den fod, der står hernede. Du kommer op på tå. Bum. Vær forsigtig. Mærk efter. Og ned igen. Og op igen. Bum. Puff. Og bare. Og lige til en mere. Og en til. Langsomt op og langsomt. Godt. Skift. Op på foden. 90 grader, så vidt muligt. Ellers stå der her lidt. Bum, bum, bum. Og så trækker vi vejret ind igennem navlen. Og puster ud ved at komme lidt frem. Og så op på tå. Op. Og langsomt ned. På tå. Igen. Efter, hvor langt du kan komme op. Og sidste gang. Godt. Super. Se, om du kan komme op og lave sådan en her helt. Og så kør lidt ud på stolen, uden at falde af den. Og så gå lidt til den ene side. Man får et lille stræk her. Lidt svært på stolen. Men ved at køre lidt til den ene side, så kommer der et godt stræk her. Og ikke at være særlig meget. Og på den anden side, så det nederste knæ kører lidt til den modsatte side. Og er altså godt fast i stolen, der er ikke noget med at ryge ned. Så der kommer et godt stræk, så du går op bag i ryggen. Lidt nemmere. Hun træstamme møller ned på gulvet. Godt. Så ikke så langt. Vi slutter af heroppe ved at tage hovedet lidt ned til den ene side. Trækker vejret ind i navlen. Og ud igennem næsen. Og igen. Og skråt ned. Vejrtrækningen ind i navlen. Og ud igennem næsen. Lidt ned med hagen, ned på brystkassen. Træk vejret ind igennem navlen. Og ud igennem næsen. Og skråt til modsatte side. Træk vejret ind igennem navlen. Og hele vejen hen. Træk vejret ind igennem navlen. Ud igennem næsen. Så ruller du i slow motion fra skulder til skulder.
kigger du lige frem. Så har du skuldrene i vatter. Slapper af og kigger til den ene side. Og til den anden side. Og til den ene side. Og til den anden side. Og sidste gang til den ene side. Og til den anden side. Godt. Så er det den sidste vejrtrækningsøvelse. Vi stopper der lille mini stoleprogram. Godt have, du trækker vejret ind igennem navlen. Og ud igennem næsen. Så bytter du op. Trækker vejret ind igennem næsen. Og puster ud igennem navlen. Trækker vejret igennem navlen. Og ud igennem næsen. Vejret igennem næsen. Og ud igennem navlen. Og sidste gang. Begge veje. Træk vejret igennem navlen. Ud igennem næsen. Og igennem næsen. Og ud igennem navlen. Og træk vejret helt normalt. Sådan. Ud i haven med stolen, hvis ikke den allerede er der. God fornøjelse.